Hold. Det er min bror. Han er mongol. Det har jeg ikke tro på, men vi er helt normale mennesker. Hvad griner vi egentlig af? Den flyvemaskine der. Nå! Prøv at se, den var grå. Var den grå? Jeg troede, den Det var var blå. den ikke det. Nej, jeg tror, den var blå. Nå! Ej. Men ved du hvad? Jeg synes, vi skal danse. Synes du det? Ja. Nej. Det har jeg ikke troet på. Men vi er helt mega gode til at fløjte. Nå. Jeg vil ikke bare se. Men det er over min brors sengetid, så nu skal han i seng. Fordi månen den er fremme. Nu kommer stjernerne også frem på himlen. Og nu er det morgen. Hey, solen. Hej. Hej. Hvad så? Hej, så godt. Hvad sker der på den ansigt? Hovse, så var han væk. Nå, det var han så ikke alligevel. Hvad er det, jeg får i mit hår? Det er sne. Til sne. Nu er han væk. Nu er vi alle sammen væk. Hej. Kan I have det godt alle sammen derude? Nu skal vi snart afsted. Farvel.